Det er meget, det er meget fedt, når der står 9-18 spejder på, på Bluetooth searching. Det vælger jeg. Sådan. Så nu er jeg på... nu er jeg på, jeg er på Bluetooth nu. Ja, hallo. Jeg sidder... Ja, det går perfekt igennem. Jeg sidder lige i bilen. Når du nu ser det her skilt, hvor der står Lysdal Simonsen AS, så ser det jo ikke ud af alverden. Men hvis du er til superbiler, prøv lige at kigge med indenfor her. Der står en McLaren, ikke? Det er det første, du ser, når du kommer ind ad døren. Jeg ved ikke, hvad det er for model. Jeg har opgivet at følge med i alle McLarens modeller, men de andre kender jeg. Her er en Senvo. Den med den der spoiler, der vipper. Der står også en anden Senvo derovre. Koenigsegg, den svenske. Faktisk minder meget om den, jeg købte for mange, mange år siden, men det er sikkert en anden model. Så er der Porsches klassiker. Carrera GT. Porsches altså ultimative hyperbil. Vanlig mange racer, som aldrig nåede at køre Le Mans, blev til en gadebil i stedet for. Prøv at se. Der er manuelt gear, og der er tre på gearknoppen. Det er ligesom de gamle 17'er i sin tid, hvor de lavede dem tre, fordi alting blev simpelthen så varmt. Der er en V10-motor med 600 heste. Der er noget Ferrari med... Jeg ved ikke, malet som noget fra en italiensk køreskole. Altså Martin, 177, ikke? Det er altså heller ikke en, du ser hver dag. Maserati i den her Stradale version, som er Maseratis udgave af Ferrari Enzo. Og en... sådan gammel Porsche 911 af en eller anden slags, fordi sådan en skal man jo have. Hold os lige en Bugatti over i hjørnet. Og så er det jo faktisk sådan, at jeg er så heldig, at jeg har fået lov til at køre en tur i en af de her biler. Det er lidt svært at bestemme sig, så ved, jeg tog bare en tilfældig nøgle. Ikke? Men det var sgu den. Du var heldig. Prøv lige at se, det er kulfiber alle steder, og faktisk Porsches første udgave af det her sådan interface, som de har i dag. Og den her bil, den er altså over 10 år gammel, så det skal vi prøve. Og der er selvfølgelig også en indstilling, så den kan køre som elbil, så alle dem, der godt kan lide klimaet, bliver glade. Se, hvis du nu havde været en af de heldige, som havde købt en Porsche 918 Spyder, så tænker jeg, at det første, du vil gøre, når du kommer hjem, det er at åbne motorhjælpen, fordi hernede, der ligger der altså en V8, som er den samme motor, mere eller mindre, som Porsche brugte på Le Mans i deres LMP2 racer RS Spyder. Der er bare et problem. Det kan du ikke. Du kan ikke åbne. Du kan ikke åbne det her. Det er kun, hvis du er Porsche-værksted, at du får lov til at kigge ned, hvad der sker hernede. Men den ligger der, altså, et eller andet sted. Så det, du må nøjes med, det er de her udstødningsrør, som helt tydeligt er noget, der er designet, før Greta er begyndt at gå i skole. Og så er der sikkert nogen, der vil spørge, jamen, hvorfor har de puttet den derop? Jamen, det har de gjort, fordi så slipper man for at have den her. Ikke? Og når den så kører som elbil, så er der jo ikke nogen, der kan se udstødningsrørene. Så de er derop, og de kommer altså først ligesom i aktion, når du starter ved 8-motoren, hvilket jeg synes, vi skal gøre. Så er der dækkene. De har altså også sin helt specielle historie. De er specielt udviklet til lige præcis den her bil. Den er firehjulstrukket i modsætning til Carrera GT, men ligesom Porsche 959 i sin tid. Så der er en V8-motor og en elmotor bagved, og der er en elmotor foran. Men de her dæk, som er fra Michelin, de skulle altså simpelthen være så gode, at hvis man sætter det her dæk på en Carrera GT, så skulle den køre lige så hurtigt rundt på Nordsløjfen som Porsche 918. Det har vi desværre ikke mulighed for at teste i dag, så det må vi bare tro på. Vigtige ting at huske. Det her, det er brændstofforfyldningen, og den er faktisk også, der har Porsche også lavet et filter, som gør, at når du er færdig med at tanke, så suger den
eventuelle sådan rester af skadelige stoffer og brændstoffet ind. Og det er vigtigt at vælge den rigtige, fordi herover der sidder en, hvor der står e-power. Fordi det her, det er jo en plug-in-hybrid. Så det her, du sætter ladekabel til. Altså, vigtigt, du ikke bytter op på de to ting. Og så er det jo også en Targa, altså man kan tage taget af. Det kommer vi ikke til at gøre i dag, fordi jeg ser en lille smule skummet ud, sådan rent vejrmæssigt. Okay, nu fik jeg sagt, at man ikke kunne åbne motorhjelmen. Det er ikke helt rigtigt. Hvis man trykker på den her knap, så kan man allernådigst få lov til at åbne til olieforfyldning. Men det er også det, du kan åbne. Andet vil Porsche ikke have sådan nogen som dig og mig til at pille ved. Det kan man måske godt forstå. Til gengæld får man et lille skilt her, hvor der står, at det her er Porsche 918 Spyder nummer 19 ud af 918 eksemplarer. Så, altså, lidt hos radio. Okay, nu skal jeg køre ud i en Porsche 918 Spyder. Sådan, ready, drive, e-mode. Det er en elbil, ikke? Alle kan se, det er en elbil. Små 1000 hestes elbil. Der er også manuel sædejustering. Altså. Brug ikke hvad som helst. For de der millioner, vel? Hvis du ikke gider det i power mere, ikke? Så kan du bare starte motoren. Forestil dig, at du var Porsche i 1986, hvor FIA lancerede det nye Gruppe B-reglement. Og så tænkte du, prøv at høre, det der rally, Gruppe B, det skal man nok få noget godt ud af. Vi udvikler simpelthen en helt ny bil, lige præcis til det, med det mest avancerede firehjulstræk, vi nogensinde havde set. En 2,8-liters motor med 460 hestekræfter, undskyld, og to turboladere. Den havde Kevlar-karosseridele, den havde magnesium, den havde alting. Og netop da Porsche var færdig med deres nye Gruppe B racerbil, så besluttede FIA sig for, at det der Gruppe B, det blev ikke til noget. Og så stod Porsche jo der med en halvfærdig racerbil, som de ikke rigtig kunne bruge til noget andet end at lave en superbil af til nogle velhavende mennesker og tabe penge på hver eneste eksemplar, der rullede af samlebånd. Så lad os gå frem til 2003. Hvad er der så, der sker? Jo, FIA finder ud af, de vil lave en ny klasse på Le Mans. Le Mans, Porsche, det kan ikke gå galt. Porsche har vundet Le Mans flere gange end noget andet bilmærke. Så man udvikler en helt ny racerbil til klassen, karosseri, kulfiber, en helt ny V10, hvorefter Le Mans finder ud af, at den der klasse, den bliver ikke til noget. Hvorefter Porsche endnu en gang må bygge en bil, de taber penge på, til folk, som har alt for mange penge i forvejen. Det var Carrera GT, den sidste analoge superbil, og sådan den sidste hypercar fra Porsche, indtil den her. Det her er en 918 Spyder, og det mest utrolige ved den er faktisk, at den allerede er 10 år gammel. 10 år, så lang tid er der gået, siden Porsche viste det første eksemplar. Projektet startede i 2010, efter Porsche havde fået omkring 2.000 ordre. Man satte den i produktion i 2013, fremstillede 918 eksemplarer, der alt sammen kostede formue. Men dengang gjorde man det omvendt af det, man havde gjort med 959 og med Carrera GT. Man tog motoren fra en racerbil, man allerede havde. Så den 4,6-liters V8, der ligger i denne her, den er hentet direkte fra den bil, der hedder Porsche RS Spyder, som man kørte med i LMP2-klassen på Le Mans. Og så har man så sat lidt batterier og lidt elmotorer til. Men der er altså ikke noget ved præstationerne, der siger dig, at den her bil, den er 10 år gammel. Selve motor, du kan ikke åbne, du kan ikke se ned til den, og det kan du ikke, fordi der er ikke nogen kileremme, der er ikke nogen sådan af de her auxiliary ting på. Det hele er bygget sammen som sådan en lille juvel, som på den måde, som det kun er Porsches motorsportsafdeling, der kan lave den. Og den vejer 135 kilo. Altså jeg vil stadig sige, at jeg godt tænke mig at se den, fordi hvis jeg havde købt den her bil, så havde jeg følt mig en lille smule.
er noget brutalt over den her bil, som der overrasker dig. Den måde, du sidder i sædet, du sidder simpelthen lodret om og ned som i en skolestol, og jeg er sikker på, når du kører på bane, så er det det helt rigtige. Når du er ude for at cruise lidt rundt i din nye, lækre Porsche 18 Spyder, så føles det sådan lidt som om, at du er kommet i latinskolen og lærer blomme på hvilket som helst tidspunkt, kunne dukke op og begynde at give dig test på spanskøjet. Men det kan jo ikke være anderledes, når du har en bil, hvor alene med benzinmotoren har 608 hestekræfter. Så har du så 282 hestekræfter fra de to elmotorer. En foran, en bagved. Det vil sige, at vi har altså firehjulstræk. Og det giver altså en samlet systemydelse på 875 hestekræfter. Ganske vist vejer den 1700 kilo, selvom de har lavet den i kulfiber. Men det er stadigvæk 2 kilo per hestekraft. Den har væskekølet batteri, den har Porsche 7-trins PDK-transmission, som er vendt på hovedet for at give det bedste tyngdepunkt. Nu kører vi elbil. Blevet enige om. Vi holder lav profil nu. Ja, det er sgu meget lækkert. Ja, vi behøver ikke gå og... Vi er ikke så nogen, der behøver. Alle skal høre, at vi kommer. Nej, lige præcis. Det er meget rart. Vi kan godt lide sådan at... Bare cruise lidt. Ja. Også godt for miljøet jo. Ja, lige præcis. Det er sådan en stor udgave af en Ford Kuga. Plug-in nærmest. Lidt flere heste. Ja, man kan godt sammenligne. Jeg tror, Jacob bliver ked af det, hvis vi kalder det en Ford Kuga.